Det er fordi, vi så den her cool YouTube-video fra et eller andet DARPA-projekt, hvor de havde lavet nogle små bitte magnetiske robotter, som så ud som om det virkede med, at de kørte oven på nogle printbaner, så man satte strøm igennem på den rigtige måde, så kunne man bevæge små magneter rundt. Og så kan man så tænke på, at det er jo sådan set bare en stepmotor, som i stedet for at dreje rundt, så kører den fra side til side. Det virker lidt som en stepmotor. Der er ligesom to sæt spor, der kører frem og tilbage. Lige nu der kan man kun styre den fra side til side, men hvis man forestiller sig, at der er nogle baner, der går på den anden ud, så vil man kunne styre den akse også. Lidt ligesom to stepmotorer. Og hver gang man giver den et step, jamen, så bevæger den sig en lille smule hen ad banen. Ja.